nu vi har denne anledning, få lov til at spørge dig ordentligt. Hvad er det, kosmogenesis går ud på? Fordi jeg tror, jeg har en idé om det, men jeg vil egentlig gerne høre det med dine egne ord på dansk, inden du går i gang med at folde det helt store apparat ud internationalt. Den simple forklaring er i virkeligheden, at det er en videreudvikling af ham, der hedder Teilhards kosmogenesis, der i virkeligheden går ud på, at universet er en slags evighedsmaskine. Den lov, der hedder den anden lov, er den anden entropiske lov, eller second law of thermodynamics, som er loven om entropi, at alting brænder ud. Det er forkert. Det er kun gældende lokalt. Og det er i virkeligheden fordi, at det som Maxwell, som er en af dem, som arbejder med termodynamikens hovedsætninger, det som Maxwell han siger, det er, at hvis man skal kunne vende den her proces, så skulle man kunne forestille sig en eller anden lille dæmon, som står og åbner døren for partikler med højere energi, og i virkeligheden står og sorterer de lave energi i det ene rum, og de høje energi i det andet rum, for at kunne få gratis energi. Og der er det bare, at mange af de tanker, der er omkring de her eksperimenter, de er meget fladjordsorienterede. De er begrænset af den måde, vi tænker på. Når du ser for eksempel de eksperimenter, som Don Pettit laver op i den internationale rumstation nu, og masser af ting, som er ekstremt anti-intuitivt, fordi du lige pludselig skal tænke i højere dimensioner, det er ikke nemt. Mm. Hvis jeg spørger dig, hvordan kan man forestille sig, at en sfære kan vende vrangen ud på sig selv? Lige præcis den svære er tricky, men de andre geometriske former har man jo begyndt at kigge på de her emner, så har man jo trods alt set nogle animationer, som forsøger at modellere det her på internettet. Men det er nok altså steder som Rob Bryanton, jeg vil gå hen for at prøve at kunne få sproget og idéerne, der skal til for at kunne forestille mig sådan noget. Ja, og du skal forestille dig det der med, at du tager et plan, og så sætter ortogonalt, altså de steder lige ind på en spids på en hvilken som helst terning. Mm. Så får du den tilsvarende skyggeside, altså det vil sige den næste terning. Mm. Eller den næste fraktal niveau. Men det der er pointen, det er, at rigtig mange af de lovmæssige der findes inden for etableret fysik, de er i virkeligheden symmetriske. Ja. Men det er vigtigt, når vi snakker om tingene, at man vender processen rigtigt. Så når du sidder i den internationale rumstation, og der er en af de her airlocks, der eksploderer, eller lukker sig op, og så ryger du ud af døren, så er det meget vigtigt, om du bliver pustet ud, eller om du bliver suget ud. Ja, altså entropi er vel entropi, hvad det angår. Men hvorfor er forskellen vigtig? Fordi forskellen er vigtig, fordi hvor kommer kraften fra? Ja, centripetal eller centrifugal. Altså. Nej. Hvor er trykket højt? Jeg ved godt, at de to kræfter ikke har noget med det at gøre. Altså. Men det er centripetal og centrifugal kraft. Altså, og det handler om, det er, hvor kommer tyngdekraften fra? Mm. Fordi hvis tyngdekraften kommer udefra, det vil sige ikke opstår i centrum, men konvergerer imod centrum, så begynder tyngdekraften lige pludselig at give meget mere mening, fordi så er den i virkeligheden mere i natur som fluiddynamik. Ah, så det, i virkeligheden er tyngdekraften bare et udtryk for alle tings higen efter alle andre ting. Ja, og at hvis der er høj energi et sted, så vil det løbe imod lavere energi. Og det, som der så er interessant, det er, at energitætheden bliver mindre, jo større materien er. Det vil sige, at den energitæthed, der er i et hydrogenatom, er større, end det er i et heliumatom. Og så fremdeles. Så hvis du har i virkeligheden et uendeligt pakket idealgas af hydrogen og af helium, jamen så er der i virkeligheden højere energidensitet der, hvor der er helium.
Det bliver dejligt langhåret, det du giver dig ud i her, Jacob. Det er ligesom, det er ligesom med salt. Det er ligesom, hvor er vandkoncentrationen højst, når du har osmotisk tryk? Mm. Vandkoncentrationen er højst der, hvor den ikke er flyttet enten negativ eller positiv relativt til det medie, du defenderer ind imod. Det er super fedt. Altså, det kan jeg ikke mærke. Jeg kan lige præcis hænge med min gymnasiekundskab ud i fysikken og være super. Det korte og lange er, at hvis du tager et lame i et centrum, og så siger vi bare et fiktivt energiudladning, lad os sige 1 million watt. Jo længere du så går væk fra det her centrum, så på grund af strålingsloven, jamen så er det sådan, at det fordeler sig med omvendt kvadrat. Altså det er kvadratloven. Ja. Det er nøjagtigt den samme lov, du har i tyngdekraften. Det vil sige, at det er det modsatte. Det bliver sværere og sværere, jo længere væk du kommer. Ja. Men det må så betyde, at hvis der er en ensartet stråling fra baggrunden, som konvergerer ensartet imod et centrum, så må energien jo stige med kvadratet. Så det vil sige, selvom din baggrundsradiation er, 0,0001 watt, da den er det alle steder, så vil det konvergere imod større og større energi, så det vil i virkeligheden gå hen og blive uendeligt i et tænkt fokalpunkt. Som er midten af universet, af en galakse, af en planet, hvad snakker vi? Mm. Hvis jeg tager, og jeg klistrer, lydgiver på skallen af en sfære, og jeg så sender et eller andet watt ud i de her lydgiver, så det er den gældende energi, men energitætheden bliver uendelig stor i centrum. Ah, okay, så begynder vi at have zero point og harmine med ind over. Lige nøjagtigt, fordi så er det, der sker, det er, at i det tænkte, perfekte centrum, hvis udsending af energi er homogen, 100% homogen, så er der uendelig energigitæthed i centrum. Ligegyldigt, om der kun var 200 watt til at begynde med. Det er stadigvæk 200 watt fordelt på 0,000000 liter. Og så bliver det simpelthen bare et spørgsmål om at kunne balancere det der, og så lave et sweet spot, som så giver en definite feed of free energy. Ja, og det er gjort. Det er det, du ser i det, der hedder sonoluminescens, hvor at du kolliderer bølger, som så skaber de her bobbleeffekter. Det er simpelthen, fordi energien den opstår i sådan noget zero point, hvor den konvergerer i en energidensitet, som gør, at den faktisk får adgang til zero point. Mm, altså, med en grov forsimpling, så ligesom at snakke om lydmuren. Der er kritiske punkter, eller kritiske masser, man kan nå ud over. Det bedste eksempel er jo så det, som jeg har brugt i forbindelse med vand. Det her med at lade den syngende bogle der. Men at du laver en bølge, som er meget lille. Men fordi de konvergerer, og fordi de laver konstruktiv interferens, så de simpelthen adderer hinanden, så bølgerne adderer ind imod centrum, så bliver bølgerne jo højere og højere og højere og højere, højere. Det vil sige, at de bliver mere energirige. Men på et eller andet tidspunkt, så når de et punkt, som er over det niveau energimæssigt, kaldt det universet eller boglen vil tillade, og så laver den i stedet for en dråbe. Got it. Nu begynder det at hænge godt sammen. Det er de her lovmæssigheder, og det der så er pointen, det er, at hvis du har en lav energi, altså hvis du har høj energidensitet, og så lav energidensitet, og så høj energidensitet, så får du en gravitational refraktion. Altså det er det samme som en linse, ligesom du har en linse i et glas, altså i dine briller. Enten så er de konkave, eller også er de konvekse. Det ene det spreder, og det andet det samler. Hvis jeg lyser på indefra en skal og udad, så spreder det sig. Hvis jeg lyser udefra og ind, så samler det sig. Så det vil sige, alle perfekte sfærer i rummet, hvis de er i et område, hvor at energien fra baggrunden er homogen i forhold til dens overflade, så giver det et fokalpunkt, som får en uendelig energidensitet. Det vil sige, at der foregår en fusionsproces
i samtlige sfæriske himmellegemer. Ja, okay. Og der er sådan nogle af dem, der er konkave, og nogle, der er konvekse, eller hvad ledes? Nej, de er jo alle sammen sfæriske. Det er kun, når de ikke er sfæriske, at de ikke laver fusionsreaktion. Okay, altså, at de, så hvis de er sfæriske, så samler de. Men det er lidt ligesom, når du tager et, flamingohoved. Mm. Altså, du laver en flamingofigur, og så smider du den ned på bunden af havet. Så bliver den presset. Mm. Når presset er ensartet, så kan du godt risikere at trække den op, og så er det bare blevet et lille hoved. Mm. Men hvis du fortsætter med at presse, så på et eller andet tidspunkt, så bryder de her naturlige bindinger, og så vil de ty hen til en sfærisk form. Så det, du trækker op, bliver en kugle. Conservation of energy, ja. Yeah. Fordi den vil prøve at gå imod ensartet energi. Mm. Fordi der er lige tryk på alle sider, så den vil prøve at lave den samme energifordeling inde i legemet. Mm. Og det er det, at Nassima snakker om, med det her med de lige vektorer, som i virkeligheden er Buckminsters geometri. Du har jo i, kan man sige, nogen sammenhæng påbegyndt det her før, altså et par, to-tre forskellige hjemmesider, vi har, der er Facebook-gruppen, og du har jo altså brygget på det her i i hvert fald 10 år længere, ikke? Altså det har faktisk været seriøst de sidste 2-3 år, ikke? Mm. Jeg havde meget af grundmaterialet allerede, da jeg selvfølgelig begyndte at læse de her ting, så sank nogle af de der tanker ind, og jeg har altid haft, altså jeg fik jo topkarakterer i gymnasiet, fordi at jeg stod og udledede de teoretiske fænomener, i stedet for at lave det forsøg, som jeg skulle til eksamen. Der stod jeg netop og snakkede om Maxwells spøgelse, eller Maxwells dæmon, og om termodynamikens anden hovedsætning, og energibevarelse og informationsbevarelse og sådan noget. Og det, så det har ligget og ulmet længe, men jeg har hele tiden haft et problem med det der med, at når jeg kigger ud i naturen, så ser jeg ikke destruktion. Mm. Jeg ser ikke ting, der forgår, jeg ser ting, der vokser. Ja, altså transformeres, ikke? Altså det... Ja, men selvfølgelig på bekostning af noget energi, men det er kun et lokalt fænomen. Hmm. Altså, og det er lidt de ting, som jeg gerne vil finde frem til. Og så, hvis jeg har forstået det ret, så også ligesom, ikke nødvendigvis debunke, men bare undgå BS og lige have en... Jeg vil bare have lov til at stille spørgsmålene. Jeg tænker mig at åbne med det. Jeg har skrevet her caveat. This is not science facts. This is hard sci-fi. Excellent. This is fringe science and not established science, and it's not pseudoscience. I am just allowing myself to ask some simple questions about how phenomenons might work. Helt sikkert. I forhold til media, altså jeg forstår din din uvilje mod at lave monologer frem for at lave dialoger. Men når du har det der, ligesom også har et forlæg på skrift, bare eventuelt overveje det, for det er jo fældig nemt at lave. Simpelthen indlæse det, altså have det først, og så indlæse, hvad du nu har. Og så bare smide en række billedserie på det. De sidste to, jeg har lavet og lagt på SoulUnited.dk-kanalen, de er compilet på den måde. Indholdet er, hvad det nu er. Men det fungerer bare så utrolig godt i forhold til den tid, man bruger på det. Ja, og du bruger det er også derfor, at jeg har tænkt mig at begynde at sidde og lege lidt med tanken og lave nogle af de her præsentationer. Og det, jeg så vil så spørge dig om, det er i det omfang, du har tid, lyst og lejlighed, om du ikke gider at prøve at lave et par stykker af dem for mig, så jeg kan sidde og klippe dem hinanden bagefter, eventuelt genbrug eller stjæle dine metoder? Jo, altså det gør jeg gerne. Altså lav et script og indtale det, så smider jeg gerne et bud på, hvordan det kunne sættes op på. Fordi jeg synes selv, jeg har begyndt at få relativt held med det. Det er ikke noget særligt ved det, det er bare ligesom det der med, at jeg skal ikke søge på ret mange termer i Google, før jeg pludselig finder, det er så et billede, jeg skal bruge. Altså, ja. Så længe man kører open source, så går det bare hurtigt i forhold til den kommunikativ densitet, du kan opnå på den måde. Ja, og der har jeg det lidt sådan, altså det er meget til en intern gruppe, og det er meget det her med bare at dele de her idéer, sådan så at tankerne kommer derud, og sådan så det måske giver anledning til, at det
på et eller andet tidspunkt kan vokse sig til noget andet og større, det ved jeg ikke. Men altså, jeg starter jo, hvis alt går vel, hvis jeg får min førtidspension, hvad jeg ret sikkert gør, fordi nu har jeg efterhånden en tosselæges ord på, at, at den måde, jeg opfører mig på, det er ikke noget, der sådan lige går væk. Sådan. PC, men okay, den tager vi sådan lige for dagen. Jamen, det kan man jo ikke. Altså, det vil være disse memer er dybt indgroet. Ja, okay. Det vil være det samme som at forvente, at en eller anden, som er blevet udsat for en modbydelig præst, ikke får det dårligt af at se en i præstekjole. Altså, det kan du ikke forvente, at vedkommende nogensinde kommer sig over. Altså, så på samme måde, nogle af de adfærdsmønstre, jeg har, noget af det kan selvfølgelig være fysiologisk, men meget af det er min opvækst. Og det kan jeg jo ikke fjerne. Der kan jeg godt måske gå i en masse terapi, så jeg kan gøre det nemmere. Men det kan aldrig gå helt væk. Det vil sige, at min handlemønster bliver ved med at være det samme, og min aggression over for visse situationer, og min... Altså, nu fandt jeg ind i den igen her. Jeg havde ungerne. Det kan faktisk være herligt at se efter så lang tid pause, men... Så... Hvad var det, du spurgte? Hvor gammel er Jonas? Så siger jeg, det ved jeg ikke. Han lever, han er et menneske. Og så får man bare det der blik der, sådan noget, som om man er en dårlig forælder. Jamen prøv at høre her, du kunne også have spurgt mig, hvor gammel er du? Jeg vil svare det samme. Hvad med dig selv? Jeg skal regne på det. Kan du? Jeg skal minde mig selv om, hvad år har vi nu? Hvornår er det, jeg er født? Plus minus, bum. For jeg tænker ikke på, hvor gammel jeg er. Jeg tænker ikke på, hvornår jeg har fødselsdag. Der er folk, der... Altså min mor ringer til mig og siger, husk nu, Jacob, du har fødselsdag om 3 dage. Nå. Jamen, jeg kender følelsen, altså det er jo bare en af de her normer, dogmer, der er for vores tid, som de fleste holder i hævd af forskellige årsager. Men altså, det... Ja, altså... Det kan jeg ikke lave. Nej, det er helt klart, altså... Det der er pointen, og det der frustrerer mig, det er, at jeg har levet med den der... Med, at, jamen, det er nok bare mig, der er noget galt med. Nej, sådan er jeg bare, og det skal jeg lære at leve med. Det er helt sikkert, og andre skal også lære at lade dig leve med det, altså, men... Men jeg må sige, ja, værktøjet, jeg tænker, der ville kunne hjælpe, men det har vi også snakket om før, det er bare den der med at lade frustrationen glide igennem dig. Altså det er ikke at hæfte sig ved den, fordi du har set det så mange gange før, ikke? Og det er bare sådan et, jo, men det er faste mønstre fra dig, faste mønstre fra andre, mønstre fra andre, ikke bare. Jeg har faktisk ledet med den der med, at enten så skulle jeg forklare mig, altså at udfordre deres fordomme omkring mine holdninger, eller også så skulle jeg konformt ændre mig. Du kunne også tage en nemme løsning, som mange i lignende situationer anvender, bare at sige 7. Men altså bare lægge sig det i midten og sige, så er der bare andre regler for mig. Nå, jo, men lad os bare den fyre tal af, når nogen spørger dig, selvom du ikke aner, hvor gammel han er. Og det er jo kun et lille eksempel på de der... handlemønster, det der... Det er jo den gængse, den der, ikke? Altså, når man skal beskytte sin autoritet, ikke? Du får et eller andet spørgsmål, du ikke aner noget om som lærer, ikke? Sådan, Aristotle. Videre. Ja, sådan er det. Men jeg er ved at finde frem til, hvad det er, jeg vil bruge min tid på, og jeg håber på, at jeg får min første pensionering, og hvis jeg gør det, så... bliver jeg jo nok det, som jeg har ønsket mig i meget, meget lang tid. Altså en eller anden form på hele den. Så kan hende der, sådan derovre med hendes store hjerne, hun kan tage ud og tjene deres penge til. Det lyder fornuftigt. Hvis det går igennem i øvrigt, så kører jeg en singing bowl til dig. En hvad? Singing bowl. Den er allerede ved at være planlagt som indkøb. Alright. Jeg har fundet nogen, der ligger i en klasse, hvor man kan betale dem. Jeg skal også have en plasmakugle. Jeg skal til langsomt at bygge mig en eller anden form for laboratorie. Mm-hmm. Der er sådan en masse små ting, men noget af det håber jeg på, at jeg kan klunse mig til. Ja, du er der derhjemme. Ja, men det bliver jeg nødt til, fordi at, det andet, det er sådan noget urealistiske drømme, og det er, hvis der lige pludselig kommer nogen med nogle kroner og ører, eller nogle kontakter, eller noget mulighed. Nå, det er jo det, jeg snakker om. Uanset, så skal du have en bil for det. Det bliver reelt, ikke? Nej, og det er derfor, det er nogle af de der rækker, der er meget det samme. Altså, for styr på tingene, og for styr på lidt hjemmefronten, og med, hvor jeg har mine ting, og hvad for nogle ting, jeg skal bruge til de her forskellige projekter, jeg ønsker at begive mig ud i.
Og så skal jeg bare finde ud af at administrere mig selv og min tid på en ordentlig måde. Eventuelt med hjælp fra folk, som rent faktisk kan finde ud af det. Men det er jo sådan den udfordring, alle står overfor. Mm. Fantastisk. Vi er tilbage. I en eller anden omfang er vi i hvert fald. Mm. Ja, jeg tror bare, at det der med at redde verden, det er måske ikke lige min kop te. Det er der nok folk, der er bedre til end mig. Det kan godt være, at jeg kan finde ud af at forklare nogle af de der fænomener, men det skal være, når folk de beder om dem, fordi jeg kan ikke stå og råbe folk op. Vi har prøvet sammen en gang, altså, og det, så bliver det stille og roligt mere projektorienteret, efter man har skrevet sig helt så færdig. Ikke? Og det, vi valgte så at gøre det til dels over YouTube, så det ligger der som artefakter og historik, og det kan ingen jo tage fra os, ej heller kan vi helt undslippe det, selvom vi jo altid kan vælge at tige det ihjel. Altså jeg synes som projekt og som eksperiment, synes jeg det var rigtig godt, og jeg er ret sikker på, at det er der mange, der vil sige senere, men det kan vi jo altid kigge på til den tid. Nå, men vi er ikke faldet helt igennem eller krasse af endnu, og selvom den oprindelige ambition var altså too big to succeed, måske, jamen så synes jeg stadig, der er værdighed af den, og for helvede, hvor har jeg i hvert fald lært meget af turen. Ja, det vil jeg gerne skrive under på. Det er helt sikkert. Du er lige blevet pakket godt og grundigt ned med et camperset af mærkelige nye egenskaber. Bare sådan, hey, Joe! Fantasy novelle. Ja. Tre magiske genstande fra tre mærkelige personer, eller hvad det er. Joe, can I get some more? I need more memeplex. Jeg har fundet noget woo til dig. Okay, skal vi battle woo? Altså, det. Jeg har fundet noget rigtig woo. Virkelig woo. Okay, et link hver, altså, så poster vi det. Nej, det er ikke et link, for det findes ikke. Jeg har ikke skrevet det endnu. Jeg har siddet og søgt, jeg kan ikke finde det. Så der er ikke nogen andre, der har skrevet det. Der er lavet det her. Der er lavet den her skole omkring det her med ham her Tossen, der forsker i det, der hedder flammealfabetet. Som jo er noget med, hvordan det hebraiske alfabet er blevet til. Ud fra den her figur, som man så sidder og leger med. Mm-hmm. Og det er Hebrew alphabet. Det har jeg faktisk også set. Det er ret fascinerende egentlig. Det er bare slet ikke sådan. Altså, jeg har fundet ud af hvorfor. Mm. Og det er ikke det, han siger. Mm. Men det er kun et hint, men jeg har fundet det ved, at jeg bemærkede, at de knudemønstre, der er i det græske alfabet, er ikke betegnet, men det er topologisk, altså matematisk topologiske, korrekte vedninger og knuder, på samme måde som du ser dem i DNA. Det der er interessant, det er, at hvis du kigger andre steder, som for eksempel keltiske knuder, kigger på, Scarbrae, den her stenalder, bygget op i Skotland, der har du også sådan de her knude udgaver af de platoniske solider. Og i Sydamerika har de det, der hedder kipuen, som er sådan nogle snore, der er bundet med knuder. Det er et skriftsprog, som der ikke er nogen, der er tydet endnu. Så har du sanskrit, som i virkeligheden er en tegning af en kipu. Når du kigger på det, så er det en streg med en masse knuder nedenunder. Det ser ud til, at alle de her forskellige skrifttyper har det til fælles, at de oprindeligt er noget, der kan gengives i form af knudeteori. Altså skrift opstået ud af de hjælpemidler, man har inden for en oral kultur. Ja, eller ud fra, nok nærmere ud fra en eller anden form for, tror jeg, altså medmindre vi snakker sådan noget Sukalakis der, aliens fucking dette, så er det mere naturligt at tænke enteogener og psykedelika. Når du tager brillen af, og du så presser meget hårdt på dine øjne, så det der sker for alle, det er, at der begynder at komme en helt bestemt type mønster. Og det er fordi øjet og øjenerven og synscentret
er indbygget til at facilitere fraktaler. Det er efterhånden ret afsøgt inden for videnskaben, så det er ikke noget, jeg sidder og griber ud af luft. Man ved godt, at det foregår. Der er en masse inden for fraktalsymmetri, som er håndgribelige beviser, og som ikke er sådan noget batiktryk og for meget cannabis. Altså noget, der virkelig du kan tage og føle på. Og det, som jeg har fundet ud af, det er, hvis du tager de mønstre, som McKenna fortæller, at næsten alle, han kender, beskriver, det er jo de samme, som du så også ser i batik. Alle, han kender, beskriver, altså, you're talking about the gnomes on the other side? Nej, han taler om, at DMT giver mønstre. Ja, yeah, right. Og DMT er naturligt. DMT er det, du selv laver, når du sover. Mm-hmm. Så det vil sige, den her flicker-effekt, når du kommer uden for det her stadie, så er det de ting, du ser, det er de ting, du hører. Og blandt andet kunne jeg forestille mig, at sådan noget som røg og fluiddynamik vil kunne stå stille og køre baglæns. Du vil kunne se de her former, fordi din tidsopfattelse skifter. Altså nu ved jeg jo, at du har taget visse stoffer, og du ved, at et af de fænomener, der sker, det er, at din tidsforståelse den skifter. Det er faktisk det eneste, jeg har fået ud af at ryge cannabis nogensinde. Det var, at jeg havde den der fornemmelse af, at alting kørte i total slow motion. Så jeg ved, at jeg går et sted mellem 3 og 4 km i timen. Det er relativt hurtig gang. Det vil sige, at når jeg passerer under sådan nogle lamper, så skal jeg altså gå sådan 1, 2, 3. Men det gjorde det altså ikke her. Det gjorde sådan der. Så jeg var ved at dø. Min hjerne slukkede. Jeg gider ikke det her. Det slukkede, Pelle. Jeg kom hjem, og så kan jeg ikke huske, hvordan jeg var kommet hjem. Og det var ikke, fordi jeg havde haft blackout eller noget som helst. Det var bare som om, jeg havde slukket på sådan en eller anden knap, eller havde været i pause-mode eller sådan et eller andet. For jeg var ikke specielt. Altså, jeg var ikke. Og normalt får man ikke blackout af hash, men min hjerne gad ikke at være med til det der. Så den havde bare slukket. I'm on holiday. Call me when you're back. Det modsatte folk beskriver, når de så snakker om for eksempel det her med at være in the zone. Yeah. Der snakker de også om, at tingene foregår ekstremt hurtigt, men det føles ekstremt langsomt. Interstanding time. Altså det har noget med det temporale center, at det lige pludselig kører et overdrive. Jamen, altså alle de her ting, altså, det er jo bare sådan overfladen af en række paranormale fænomener, vi kunne snakke om i den her sammenhæng. Men ja, det er det rigtige, at hvis ikke man har oplevet det på andre måder via meditation eller bare slappe af i naturen og lytte til havet for eksempel, så kan man netop få den der oplevelse. Altså det er jo det, der er grundlaget for at kalde den bevidsthedsudvidende, at tage nogle stoffer og så er tiden og tiden af verden en anden. Altså. Det her med at udvide kapaciteten eller kalde det resolution, altså opløsningsgrad. Detaljerne begynder du at kunne bemærke, fordi du lukker for noget for så at fokusere på noget andet. Fuldstændig samme mulighed, som blinde vokser op med. At de kan jo høre ting, som vi andre ikke kan høre, men det gør vi jo i virkeligheden. Det samme folk, der er vinsmager, kan smage ting, som vi andre ikke kan smage, men du har de samme sanser, så du kan smage det. Bare ikke før du får det at vide. Og trænet, altså ved viljen og over tiden, ikke? Altså de der nuancer, perceptioner. Og så får du de her synestetiske ting, hvor du blander sanser. Det er også velkendt fænomen. Så det jeg siger, det er, alle de her ting kan sagtens være blevet opdaget uden aliens fucking death. Det kan være ganske almindelige, kaldt det spirituelle oplevelser. Men spirituelle oplevelser er jo tit din hjernes evne til at fokusere eller skrue ned for et eller andet. Det det her med, benzinringen blev opfundet i en drøm. Hvilket så vist nok senere er blevet bevidnet, at det rent faktisk var i sådan et LSD-syn. Men så vi så over i det der DMT-snak igen, ikke? Men altså det. Ja. Tingene hænger sammen. Det lyder som rigtig, rigtig godt, Vue. Det er det, glæder mig til at høre. Altså, jeg tænker, i forhold til den her omgang, i sammenlignet med altid der, det
det, for mig giver det rigtig god mening. Du har jo det her grundskrift, at arbejde ud fra at vise tilbage til, mens du udarbejder det i lad os sige, et audiovisuelt medie og i flere kapitler, måske inspireret af Miles' Netology. Men se sådan på det som gulerødder for dig selv, ikke? Hver gang du laver et eller andet, der er monologagtigt, om det så for eksempel er et script, du læser op, eller hvad fanden det nu end er, altså det er et dialogs oplæg. Det er sådan, men du er nødt til at få samlet noget for afgrænset en del af det større kompleks, og så tage de dialoger, der kan komme ud fra det med andre interesserede nørder. Jeg fandt jo løsningen til min candyfloss-model. Det var bare et eksempel på, hvor nemt det er at forstå verden, hvis du begynder at rent faktisk at kigge på den. Mm. Jeg har jo fortalt dig det her med, at hvis min kosmogenesis-teori holder stik, så den måde, at sukkeret bliver fordelt ud i rummet på, det er i virkeligheden ved, at det bliver hældt ned i den her varme enhed i midten. Og så fordi den snor, så kaster den jo så de her sukkerstrimler ud. Det er jo sådan, en candyfloss-maskine fungerer, ikke? Og det, der så sker, det er, at når du så smider et fremmed legeme ned et eller andet sted i den her cavity, og du så begynder at dreje det, så drejer du det modsat dets rotation. Når du drejer modsat dets rotation, så vil du samle det op. Fordi du rent faktisk skaber en eller anden form for friktion. Og det gør så, at du lige pludselig sidder med sådan en candyfloss-spiller. Så, men altså, vil det være nødvendigt at dreje modsat? Altså, i princippet så også bare holde det stille, burde også have nogenlunde samme effekt. Men så vil det jo kun blive fordelt på en side. Og den energi, som du får med derfra, og fordi du bevæger dig med gennem rummet, så vil du nemlig automatisk begynde at spænde. Det er god mening. Det, der så er interessant, det er, at så tog jeg billedet med at sige, jamen hvis du tager sådan noget som en ten, når du spinder uld, jamen så er det jo så kartet og sådan noget. Det er jo virkelig ligesom din candyfloss. Ja. Og når det så bliver spundet, så i stedet for at du spinder i et tyngdekraftsfelt, så gør du det jo i rummet. Så bliver det jo ikke en konisk ting, så bliver det en sfære. For det kommer lige meget fra begge sider. Så det er simpelthen noget, der bliver viklet ud. Det er det, som solen så gør. Den vikler det ud, den energi, som den får adgang til, og så spreder den det ud i hele sin cavity. Og så de her tyngde felter trækker det ind. Trækker det så ind. I en spiralerende bevægelse, ind mod sig, men de er i bevægelse selv, så det bliver aldrig bare... Det er jo fordi, hvis du kigger på det, et tandhjul, jamen hvis den drejer den her vej, så ender den her med at gøre det modsatte. Altså den her vej giver anledning til den her vej. Så det ser ud som, at vi drejer samme vej. Det er simpelthen friktionen, der gør det. Okay. Så friktion er i virkeligheden det, der giver anledning til tyngdekraft. Det lyder... ekstremt nemt at forstå. Ja, helt klart. Men altså, fuck, jeg glæder mig til at høre, kan man sige, noget mere af det her sat op og udpenslet. Og jeg vil gerne være behjælpelig med at finde den grafiske side af den kombination. Altså det der kunne være lidt sjovt, det var at lave det her narrativ, hvor at vi sådan gjorde det lidt sjovt. Vi er i gang, det her er lidt live. Ja, altså at tage kamera med og gå i Tivoli og lave candy floss. Og så stå og forme dem til planeter og sådan noget. Det er jo det samme, de gør, når de vil forme dem, så de ikke er så ulne. Så kører de dem jo rundt i kanten. Det er nøjagtig den samme funktion, du har, når du bevæger dig i solens slipstrøm. Fordi effekten af solens bevægelse igennem universet er, at der kommer sådan en slipstrøm. Alright. Det kunne jeg snakke om i meget, meget lang tid. Så vil jeg nærme mig overlukke det, Per. Men du får lige den her, fordi jeg har det der med at komme op med noget, som tænker, fuck, det passer alt for godt det her. Det må der være nogen, der har tænkt før. Så googler man det, og så nej. Den der for eksempel. Mindst de tager op, hvis de ting, du har nævnt, men den er aldrig nogen, der har skrevet før. Without laying some eggs. Jeg har lige en enkelt ting, jeg lige vil præsentere dig for. For jeg er begyndt at finde praktiske eksempler på forsøg, man kan lave. Og der har jeg faktisk en, der kan bevise det her med, at jorden i virkeligheden ikke er fast.
Jeg vil lave et forsøg, hvor at jeg vil lave en søjle af glas, som jeg fylder med vand, sådan cirka en tredjedel op. Og så sætter jeg simpelthen en sindssygt stor og stærk varmekilde i bunden af, af det her rør. Gerne med en kugle eller sølvleder, sådan, så temperaturen bliver ledt rigtig hurtigt. Så den i virkeligheden står og koger det her vand. Og så vil jeg op på toppen gøre det modsatte. Der vil jeg sætte et kølelæm, som er et stærkt frostkølelæm. Og så skal det gøres i et, hvad hedder det, et kølerum. Et industrielt kølerum, sådan, så den der varme ikke står og laver støj. Mm. Så man ved, at der er kulde i hele rørets længde. Det der er pointen, det er, hvis jeg kan bevise, at der er gas nede i bunden, som så står og langsomt fortætter, og fortætter mere og mere og mere, og at det så er sådan, at selve, fordi det bobler op, jamen så når det fortætter, jamen så skaber det i virkeligheden på et tidspunkt en overflade af is. Og der er det min mening, at jeg vil tage en, det lyder måske mærkeligt, jeg vil tage en rotte, eller en mus, som jeg vil brænde fuldstændig i sådan en industriel, hvad hedder det, kremeringsmaskine. Så den er fuldstændig kun støv. Det er kun rotte støv. Og det vil jeg så opløse et eller andet antal gram af i det her vand, så jeg får urenhederne. Og så vil jeg se, om de urenheder rent faktisk planter sig der, hvor jeg forventer det, netop på overfladen. Men hvorfor brændt rotte? Det er fordi, at en rotte eller alt levende består nogenlunde af den fordeling af materialer, som der er i kosmos. Aha. Pudsigt. Godt at vide. Det eneste, der så mangler, det er jo vandet. Og det er det, som jeg så opløser den i. Mm. Sådan, så det ikke er i en levende form, men det er i et salt. Så det er et biosalt i det virkelig mest rene betydning. Det lyder sådan lidt Thales 2012-agtigt. Min pointe er, at når du tager dødt materiale, tilfører vand og lægger det imellem is og ild, fuldstændig som nordboerne siger, så giver det anledning til en naturlig dannelse af den her skal, og det er den her skal, det er det der æg, der vokser. Og så ved du godt, hvad for en symbolik, jeg snakker om, ikke? Indeed. For det mener jeg, er faktisk et nordisk planet, og på alle planeter. Alright. Og jeg har allerede beskrivelsen af, hvordan dynamikken foregår for det første liv, og den er beskrevet i, den skal du næsten lige se. Jamen, så når vi til den del af det, hvor vi basher på længst frem og tilbage, og runder det med det. Ja. Jakob, tak for et rigtig, rigtig godt kald, for det glæder mig, at du er gået i gang med det her. Den her ryger op på kanalen, og så får vi se, hvad der kommer videre. Du skal lige have, hvor er Venus der? Den her korte gennemgang af det, der hedder Performing Venus. Min påstand er nemlig, at jorden var mindre, og den var i samme tilstand som Venus, men mindre. Det er en god cliffhanger.